Mit arbejde med at læse, analysere og formidle sundhedsforskning, det kan godt være ret inaktivt og stillesiddende. Så derfor prøver jeg altid i løbet af dagen at inkorporere visse motionssnacks. Og her der får du lige en top 3 på dem, jeg elsker allermest. Jeg kan finde på at øve mig lidt på min handstand. Og så hygger jeg mig bare her, lige så længe jeg kan. Der er ingen tvivl om, at et par gode kopper kaffe i løbet af dagen, det er en sand livs- og arbejdseliksir. Så derfor kan man jo lige så godt, i stedet for at tage ens telefon frem, udnytte den her tid og lave jump squats. Det er en eksplosiv, hurtig øvelse, mens kaffen den render igennem. Toilet, det skal man jo også på i ny og næ, og bare så du ved det, så har jeg klaret det allerede nu. Men man kan jo i stedet for bare at forlade toilettet, efter man har vasket hænder, lige læne sig op ad døren og udnytte den her lille stille stund til en statisk øvelse, som man jo faktisk kender fra Robinson. Og den giver rigtig godt i lårbasserne. Så kan man sidde her og nyde livet. Er motionssnacks noget, som du gør brug af, så smid gerne en kommentar ned i kommentarfeltet. Jeg vil i hvert fald gerne høre, hvad du gør for at inkorporere lidt mere aktivitet ind i hverdagen.